Jeg hedder Rasmus. Jeg er chef i rådgivningsfirmaet Ulysses, rådgivning og juridiske tjenester. Jeg har udarbejdet et dybdegående notat om menneskerettigheder i forbindelse med det danske familieretssystem. Jeg kommer ind på to principper, som jeg sidenhen har søgt aktindsigt i tre forskellige ministerier, for at finde ud af, om der er nogen, der har skrevet noget om de her principper. Det er der ikke. Det ene princip, det er 20 år gammelt, det andet er 10 år gammelt. Og det er ellers normalt kutyme, at når der kommer en ny dom, så sidder ministerierne og skribler lidt om, hvad skal der gøres i anledning af det. Det er der ikke gjort i det her tilfælde. Og det er to fuldstændig fundamentale principper, som burde være udslagsgivende. Kernen af spørgsmålet om, der skal være samvær mellem forældre og barn. Det kommer særligt fædre til skade, at der er fejl i de her principper. Forældreansvarsloven ikke har taget hånd om dem, men i visse tilfælde går det også ud over kvinder. Kort kan man fortælle om de to principper. Det ene nedfældes ved en dom, der hedder Neulinger-Schuruck mod Schweiz, hvorefter der er pligt til at foretage en afbalancering mellem relevante hensyn til parterne i de sager. Typisk menneskeretsjura, at der skal ske en relevant afvejning af forskellige interesser. Det er ikke implementeret i dansk ret. Menneskerettighedsdomstolen siger i Neulinger-Schuruck, at barnets tarv altid er det vigtigste og centrale hensyn, der skal træffes afgørelser efter i sager, der drejer sig om børn. Men der er dog alligevel et hensyn, der er taget til forældre også. Altså forældre har en beskyttelsesværdig interesse i at have med sine børn at gøre. Du kan sige, at du har som udgangspunkt en ret til at have mit barn at gøre også. Men det er der ikke i den danske forældreansvarslov. Der er udelukkende hensyn til barnet, og ikke noget hensyn, der er at tage til forældre. Det er forkert, og i strid med menneskerettighederne. Det andet princip, det er nedfældet i en dom, der hedder Gnahore mod Frankrig. I Gnahore mod Frankrig, der siger menneskerettighedsdomstolen noget om, hvordan man skal forstå det her begreb, der hedder barnets tarv. Og de siger, at barnets tarv kræver, de bruger meget, meget voldsomt sprog, de siger, det kræver, at der skal være kontakt, og båndene mellem forældre og barn må bevares, undtagen i de tilfælde, hvor en forælder har vist sig at være particularly unfit, altså virkelig uegnet til at have med barnet at gøre. Og de siger, at det er kun i de mest exceptionelle tilfælde, at det er lovligt at bryde en sådan forbindelse mellem forældre og barn. Det må man også bare blankt konstatere, ikke er implementeret i dansk ret. Både i forhold til tvangsfjernelser, men også i forhold til almindelige samværssager, hvor familieretshusets vejledninger, som er lavet ud fra den dårlige forældreansvarslov, jamen så står der, at der kan lade være med at fastsætte samvær, hvis der er konflikt i sagen, uanset hvem der har skyld i konflikten. Der står også, at hvis et barn er lidt udsat, eller er udsat, så kan man lade være med at fastsætte samvær. Og begge dele er totalt uforenelige med det her princip om, at der skal kunne bevares et bånd, medmindre en forældre er particularly unfit. Så det er også et eksempel på, at de her menneskerettigheder simpelthen bare ikke respekteres i Danmark. Jeg hjælper i sager om børn, jeg hjælper i sager ved familieretshuset for dem, der har lyst til det. Men vi leder også efter gode kandidatsager til prøvesager. Så hvis man ved, at man i en sag ikke har fået de her principper respekteret, jamen, og man er villig til at køre en sag om det ved domstolene, en principiel sag, jamen så er man velkommen til at kontakte mig, og så vil jeg rigtig gerne se, om der er noget, jeg kan gøre for at hjælpe til, at også dine menneskerettigheder de bliver overholdt og respekteret.